Hej alle sammen. Så før den her video går helt i gang, skal jeg lige huske at sige, at videoen den er betalt og sponsoreret af Lego Friends. Jeg er faktisk lige i gang med at sidde og bygge noget Lego her, og det er så hyggeligt. Jeg sidder bare og hører noget musik imens, og så sidder jeg bare og bygger og er lidt i min egen verden. Ej, jeg skal bygge til lidt. Ej, hvor er det sjovt. Jeg bygger faktisk det her Lego teatersæt. Jeg glæder mig virkelig til, at jeg har bygget den her færdig, fordi det lige er sådan en bygning, som kan åbnes og lukkes. I den her video vil jeg også kort snakke omkring det her budskab med, at selvom man har forskellige hobbyer eller interesser fra ens veninder, så kan man sagtens stadig være venner. Og det er også noget Lego, de prøver at vise i deres Lego Friends, hvor hver Lego-sæt har hver deres hobby. Om det er teater, kunst, dyr, så kan de sagtens stadig være venner, selvom at de ikke har de helt samme interesser. Så i den her video skal jeg teste mine veninders hobbyer. Så senere i videoen har jeg tænkt mig at ringe til nogle af mine veninder og spørge, hvad de egentlig godt kan lide at lave. Og så vil jeg så teste det af. Nå, jeg tænker bare, at jeg vil bygge lidt videre, og så får jeg ringet til den første veninde. Go! Det er sådan nogle tæpper, som trækkes fra. Det er lige at gøre med en hånd. Ej, nej, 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 jeg dør. Ej, hvor er det genialt. Så er der lige en lille frokostpause her. Jeg sidder lige og får lidt kylling med nogle ris og nogle grøntsager, og så lidt dressing. Så kan man åbne op her. Og så kan man sidde her og se teateret. Ej, hvor er det seriøst flot. Bagved den er der alle mulige kostymer, og lidt flere kostymer. Der er endda et lille toilet. Og her kan man så stå og gøre sig klar. Nu skal jeg ringe til min veninde Karoline, også kaldt Ø. Jeg laver lige FaceTime her. Hej! Hej! Hvad så, tør du sige hej til YouTube? Ja, det kan du godt. Okay, go ahead. Hallo! Så jeg er meget spændt på at høre, hvad din hobby er. Jeg tænker, at det du skal prøve, det er en meget personlig hobby, jeg har, som jeg kun gør selv. Og det er, at jeg kan godt lide at gå ud og så finde et smukt sted og tage et billede af det. Og så efterfølgende male det til et maleri. Okay, det vil jeg prøve. Ej, jeg er meget spændt på at prøve det, for det er ikke rigtig noget, jeg har gjort selv. Jeg håber, det bliver godt. Jeg glæder mig til at se det, når du er færdig i hvert fald. Det håber jeg også. Nå, mange tak. Hej hej. Ej, hun er så sød. Okay, spændende. Først skal vi lige have købt nogle ting, så det gør vi. Nu skal jeg lige op på loftet for at hente mit stafeli, som jeg fik i fødselsgave for lang tid siden af min mor. Jeg har selvfølgelig glemt nøglerne. Ned igen. Det er altid ret uhyggeligt, synes jeg. Spørgsmålet bare, hvor det er henne. Spændende, om vi overhovedet kan finde det. Er det det der? Ja, det er det der. Perfekt. Nu er jeg på vej ud for at finde et smukt sted at male. Det Karoline sagde, hun gjorde, det var først at gå rundt og så tage nogle billeder og bare nyde naturen. Og så når hun har fået taget et billede, hun er tilfreds med, så maler hun det så. Det var en smuk dag. Solen skinnede, fuglene sang, og der var kun en lille smule skyer på himlen. Vejret er så dejligt. Perfekt malevejr, tænker jeg. Nogle af bygningerne lignede endda slotte, så store var de. Her har vi lige et kamera. Prøv lige at tage et billede her. Klik, klik, klik. Det her, det er den sødeste, fine lille have, og de er bare i gang med at grave op. Det var her, jeg havde forestillet mig, at jeg skulle hen og måske sidde og male, for jeg har så rart. Øv. Rebecca, hun gik og gik og gik. Ej, nu begynder jeg altså snart med at få det i skulderen. Den er ret tung, den her, eller den knæver bare lige ned i min skulder. Nå, jeg tænker lige, at jeg sætter mig ned og kigger mine billeder igennem. Efter at have gået rundt i rigtig lang tid, besluttede hun så endelig for at slå sig ned. Jeg har gået rundt i cirka en lille time. Det er lang tid siden, jeg overhovedet har brugt det her sted, fordi så ved jeg ikke engang rigtigt, hvordan man stiller det op. Okay, så jeg tænker, at jeg prøver at male det her. Og så sad hun der og malede. Og malede og malede og malede. Der kom en masse søde følger forbi og ville gerne have billeder og autograf, og det fik de selvfølgelig. Klik, klik, klik. Oh my god, jeg er så stor
klik, klik, klik. It was at this moment that he knew. He fucked up. Jeg er god til at tegne. Jeg er ikke god til at male. Jeg synes, det er meget svært. Da Rebecca var færdig, så beundrede hun hendes smukke maleri. Det her, det blev det endelige resultat. Jeg har fået en masse lille fans, der kommer og sagt hej. Og jeg sad og tænkte, er nogen af jer, der vil have det her? Mig! Hun besluttede sig for at give det til en af hendes følgere. De blev så glade. Og det var så den første hobby. The end. Nu har jeg så prøvet Øs hobby, som var at male og gå lidt rundt og tage nogle billeder. Det var meget hyggeligt, synes jeg. Altså, jeg tænker, at selve ideen med det, det er, at der er lidt sådan mindfulness over det. Nu var der selvfølgelig mange, der kom hen og sagde hej, så jeg nåede aldrig hen i det der stadie, hvor jeg faldt helt til ro. Men nu tænker jeg bare, at vi skal finde ud af, hvad den næste hobby er, som jeg skal prøve. Den næste veninde, jeg har skrevet til, det er Nana. Hej, Nans! Hej, kamera! Har du en hobby? Har du noget, du godt kan lide at lave? Man kan jo sige, at jeg har flere hobbyer. Mm. Fordi en ting er, at mit arbejde er jo lidt min hobby, for jeg kan godt lide at lave negle. Så går jeg jo til Zumba. Okay. Og jeg svømmer også. Ja. Men jeg vil sige, at Zumba er mere min hobby end svømning måske er. Jeg har lavet en lille karakter til dig. Ja. Jeg har også godt tøj på, ligesom mig. Nej, prøv at se. Jeg var sådan, Nana, hun går altid i favorit tøj, så det her skal være Nana. Perfekt. Perfekt. Nå, men jeg glæder mig i hvert fald til at prøve din hobby og se, om det er noget for mig. Hej hej! Vi ses lige pludselig. Hej hej! Hej hej! Så jeg tænker bare, at jeg hopper i noget trænings-zumba-dansetøj, og så smutter vi ned og danser lidt zumba, eller træner lidt zumba. Vi ses dernede. Mod et fitnesscenter. Så gik lektionen i gang. Som om, at alle kendte koreografien. Og havde en lille smule svært ved at følge med, men hun gjorde hendes bedste. Hold da op, det var hårdt. 1 time og 685 kalorier på bar. Jeg er helt svedig. Det var super sjovt svært, også fordi alle kan bare koreografierne i forvejen, så... Jeg synes, jeg stressede lidt rundt og var sådan lidt forvirret hele tiden. Tak, Nana. Og det var slutningen på den hobby. Okay, så blev det tid til at prøve min næste venindes hobby. Men hun vil rigtig gerne være anonym. Og så tænkte jeg, hun kunne få lov til at få den her karakter lige her. Men så giver vi hende kostyme på. Tada! Så nu er hun et lille træ. Hej, Bix. Uha, jeg er ikke særlig god til det med YouTube, så vil gerne være anonym. Til daglig kan jeg godt lide at strikke. Ej, jeg var lidt bange for, at det var det, hun ville sige. Okay, jeg har ikke strikket siden folkeskolen, så det bliver meget spændende. Men jeg kan huske, at jeg synes faktisk, det var meget hyggeligt. Hvad skriver hun mere? Jeg plejer også at drikke en iskaffe til, og så hører jeg efter noget musik eller ser noget serie i baggrunden. Nå, så må jeg ud og købe nogle strikkepinde og noget garn. Så jeg har fået købt en strikkepind og noget garn, så nu skal jeg bare hjem og strikke. Okay, nu skal vi prøve at strikke. Jeg har ikke strikket siden folkeskolen. Det her, det bliver så sjovt. Hvor er enden overhovedet på det her? Jeg bliver altså lige nødt til at søge på YouTube, hvor man gør det her. Jeg kan ikke huske det. Jeg glæder mig lidt til at prøve det. Jeg tror faktisk godt, jeg kunne synes, det var ret hyggeligt. Jeg tænker lige at starte med at lave en iskaffe, og så søger jeg på YouTube, hvordan man strikker. Hvad skal jeg hovedet strikke? Jeg tænker lidt tørklæde eller et eller andet. Ja, hat? Nej, det skal vi ikke bevæge os ud i. Hvordan strikker man? Lær at strikke step by step. Den tænker jeg er god. Hun tog sin ene strikkepind, og hun tog sin anden strikkepind. Og så satte hun sig ind i sofaen. Stikker op igennem, og så rundt om den anden. Nå, hvad? Hvad er det forfra? Det her, det ser jo ikke rigtigt ud. Nej, vi tager den lige igen. I start synes hun, det var en lille smule svært at strikke. Hvorfor er det mit, det ser så mærkeligt ud? Nej, jeg er ikke for meget, fordi jeg vil gerne... Jeg tror, jeg gjorde det. Jeg tror, jeg gjorde det. Eller hvad? Er det ikke sådan her, den skal se ud? Ej, prøv at se, jeg føler faktisk lidt, det sidder i fingrene. Så. Men efter hun havde prøvet sig lidt frem, så pludselig fandt hun ud af, hvordan man gjorde. Se, hvad jeg har gjort. Ej, hvor jeg er stolt af mig selv. Da jeg lige fik den først, så var den der bare. Se, hvor det kører. Rebecca, hun fik strikket og strikket og strikket. Jeg er jo et naturtalent til det her. Uden at kigge. Næsten. Nu når vi kan finde ud af det, så kan vi jo bare læne os tilbage. Drikke lidt iskaffe. Sætte en film på. Ej, hvor bliver det hyggeligt. Nå, jeg tænker bare, at jeg får strikket lidt videre. Ser det rigtigt ud? Thank you.
bliver helt øm i fingeren. Ej, man bliver helt øm i fingrene. Hold nu op. Jeg tror endda, jeg bliver lidt rød i hovedet. Det er så meget, jeg har fået strikket indtil videre. For at være helt ærlig, så synes hun faktisk, det var ret hyggeligt. Jeg synes, det var meget hyggeligt. Det er nok ikke noget, jeg kommer til at gøre hver dag, men det kan godt være, at jeg gør det en gang imellem. Det var faktisk den sidste hobby, jeg skulle prøve. Ej, skat! Se, hvor meget jeg har strikket. Jeg er snart ved at løbe tør for garn, så det kan godt være, at den ikke bliver så meget længere. Wow, se hvor langt den er blevet. Nå, jeg tror også, jeg stopper nu. Og det var slutningen på den her hobby. Skriv i kommentarfeltet, hvad jeres hobby eller interesse det er. Så er vi færdige. Jeg fik prøvet nogle af mine veninders hobbyer. Vi fik prøvet at male, danse zumba og strikke. Og det er ikke noget, jeg rigtig har gjort før. Altså jo, jeg har prøvet zumba før, jeg har prøvet strikke før, jeg har prøvet male før, men det er ikke noget, jeg nogensinde har dyrket. Men jeg synes, det var virkelig sjovt at prøve noget nyt og noget anderledes. Man ved jo heller ikke, om der er noget, man kan lide, før man har prøvet det. Der er faktisk ikke noget af det, som jeg tænker, det kommer jeg aldrig til at gøre igen. Så det tænker jeg er meget positivt. Men jeg håber, I synes, at den her video har været rigtig god. Husk at like og subscribe. Og ellers så håber jeg bare, at I får en rigtig god dag. Hvis I keder jer en dag, så kan I jo altid prøve nogle af jeres venners hobbyer. Jeg sætter et link ned i beskrivelsen, hvis I har lyst til at købe noget Lego Friends. Og ellers var det alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den, og så ses bare igen i min næste video. Hej hej! Mwah! Se en dag! Åh! Oh.